YouTube. I dag spiller jeg lidt BFO, og hvis ikke vi hvad det til, så betyder det Battlefield Heroes. Og jeg spiller med Lukas og Oliver. Sig hej, Lukas og Oliver. Hej. De er så brødre, så de snakker i den samme mic. Og lige der flyver jeg med Lukas, og jeg flyver. Det kan godt være, at I kan høre mig fra No Game XD. Den filmer jeg ikke på mere, fordi jeg filmer på Hvor vil du flyve ind? Vil du dræbe os, eller hvad? Nej. Nu optager jeg på Frost Gaming, fordi den lavede vi i går aftes, mig og Lukas om. Okay, kom. Nu må du hellere hoppe af, for nu hopper jeg af. Jeg skal også af her. Jeg kunne ikke komme derover. Haha. Ses. Nu har du fået flyene af din ketchup-elsker. Han dræbte mig op i luften, grim. Nu kom der også lige så mange ind på vores hold. Tak for kaffen. Lyden der fører vi ikke. Fuck, hvor jeg elsker knife. Det var det bedste. Ej, super knife. Nej, bare roligt. Det er ikke min primære bruger. Det er bare nu, jeg er ved at træne op, fordi jeg keder mig. Også mig. Den her account lavede jeg i... Var det ikke i går, jeg lavede den, Lukas Oliver? Jo. Jo, i går, og jeg er allerede level 9. Næsten halvvejs til 10. Ups. Jeg skal lige stille, før jeg går knife, fordi det er sjovt. Og jeg lavede den her i dag. Jeg er ikke den bedste til det der spil. Ja, Oliver, jeg er så også... Jeg lavede den her i dag. Jeg er allerede kommet level 6. Jeg skabte lige 2 levels til dig, Oliver. Jeg kom i level 6 for dig. Så der er ikke noget fly for fucker. Der kommer jeg lige om lidt. Det er fordi Oliver er lige død med hans. Ja, det er bare... Fuck, jeg bliver lige dræbt den. Wow. Nej, hvad fuck er det, bare spiller en lort til lige. Du skal ikke gå ind og kigge på scoreboard, jeg sukker som en lort. Det gør vi alle sammen. Jeg kigger faktisk lige nu, men okay. Så provo, mand. Så nu kører jeg. Jeg skal lige slukke mit tv sådan der. Der er en bitch der. Hvem var det, jeg kørte ind i for vores team? Ja, fucking sucks, de der dogsen. Headshot. Wow. Hvis jeg kommer hen, eller hvis du er klar, kom ud. Jeg er død, Oliver. Hvor er det et fly, Oliver? Ja. Oliver. Så tager du med. Vi har lige scoret 4-4. No gamer vil lige score. 2 sekunder, drenge. Sorry for FK. Min mor skulle bare lige spørge mig efter noget. Eller sige noget til mig. De gik bare lige over til naboen og få en øl og en sodavand. Så skulle man tage en sodavand bagefter. Expectation. Jeg vil også have sodavand. Jeg skal have cocktail i aften. Igen. Hvad skal du have med hjem? Nej, jeg skal have en cocktail igen i aften. En lille kasse. Der er din cocktail, mand. Jeg er glad for, at det ikke er mig, der filmer lige nu. Hvorfor? LOL, der fik ikke... LOL. Jeg lægger bare. Hvor er du glad for, at du ikke filmer lige nu? De er lækker. Altså, jeg lægger også lige, når jeg så til lige så kommer jeg til at lægge lige lidt. Men det gør næsten alle som regel. Nej, så Er der seriøst ikke nogen bil? Haha, jeg har bedst score, altså i hvert fald i kills. 21. Hallo, bag dig først. Ja, nok ikke. Hvor bag mig? Ej, du er blind. Lige højre for dig. Nu er han død.
Min dygtige ven. Nå, derovre. Ja, der var en bil. Fuck! Jeg døde af en soldier. Nej, en sniper. Nej, det var en soldier. Nu må du bestemme dig. Var det en soldier, eller var det en sniper? Tag bilen der, så soldier. Til mig med. Ikke spring den. Så... Jeg spiller knife, for det er mega funny. Jeg tager ham, der ikke var kædet. Nej, fuck. Ja. Hvis ikke kan man lige gøre sådan her. Jeg kan sno ikke. Lille X-Bike, sorry. Bastard hacker. Prøv lige kigge om 16-4, mand. Kan du huske ham vi spillede med i går? Altså ikke ham vi kendte. Men altså bare sådan en random en, der hed den der 20-0-30 eller en score. Ja. Nu skal jeg ud og flyve. Nej, lad nu være for den hacker. Nogen der er med ud at flyve? Ja, jeg kommer på. Ja, okay, jeg skal lige til at flyve. Nu flyver vi. Bare begynd at flyve. Ja. Nej, jeg kan ikke komme på. Nå. Jeg er ligesom ikke på, vel? Du må ikke komme ud. Det gør jeg. Ses. Hvor er du nederen? Ollekrab! Så blev jeg nødt til at overtage, så var der også en god en til at flyve. Jeg mistede liv, Lukas, på grund af et andet på mig. Teamkiller lige min ven. Jeg troede, jeg teamkiller min ven. Det kunne være så fedt, hvis jeg teamkiller mig. Hvor krammer jeg? Jeg ramte ham igennem træet. Jeg skal nok sende, eller skrive link ned i beskrivelsen, hvad det her spil hedder. Jeg synes det er sjovt, men det er der mange, der ikke synes. Og det er ikke for pattebørn. Vent det dog. Der er faktisk en 249 med, så det er ikke for pattebørn. Og krabbe! Beskrivelsen, det er nok ikke god til at læse. Triple kill solo. Hallo, efter gamer, så skal man også lige se vores score. Hallo? Nej, man skal ikke se min, mand. Man skal se min. Hvor fuck, hvem skyder på mig? Fuck, du har en vild en lige nu. Hallo, vis lige YouTube score. Jeg har set den. Nej, lad være! Lad være! Hold lige på, at jeg har set dem. Jeg er fucking 5-11. Jeg suck. Like now. Min mus, den er så mega Olle! Nu kan vi se. Hallo, må jeg ikke lige? Nej. Bare på grund af, at du noob. Hey, prøv at se min score, Oliver. Ja, du har en 6-6. Hvor klart en 6. Fuck, han er så kører for mig med den bil, mand. Det var mig. Ej, Lukas, kom tilbage. Lukas. Der er ligesom kill. Kom tilbage. Oliver, hvor er du henne? Holy kræbe. Så kom her i 2 dreng. Jeg er med. Nej! Jeg er med. Så man lige mine skills. Lol, på se 1-3. Kom nu, vi skal vinde, drengen. Det kan vi da, vi skal bare have 3 kills. Der er bare... Oliver. Vi får lige et kill hver gang. Ja. Nej! Jeg skal lige til nice ham det der. Skulle du til at nice ham? Knife ham for fuck's sake. Nå, var det her episode 1? Nå, jeg tror bare lige, vi filmer lidt mere. Eller ja. Jeg kan lige så meget XP. Jeg kan lige så meget XP jeg får, så stopper jeg. Du bliver nødt til at stoppe den godt. Du går ned, jeg skal lige ned og have noget mad, inden vi kan lave episode 2, hvis der er. Ja. Det var det for i dag, YouTube. Sig farvel, Lukas Oliver. Hej. Og det er dem, jeg har YouTube-channel med. Ses.